lidt til fantasien lidt, jeg kan kigge på. Hej Kasper. Goddag Anna. Du er udvild. Jeg er udvildet i, i dag. Du er misundelig. Altså når man øh, får en besked kl. 9, jeg er lige vågnet, så øh, tænker man... <laughs> øh... Ja, men øh, så held, jeg er jeg heldig at have en, en god mand, som stod tidligt op med en lille i dag. Så øh, fik jeg lov at sove lidt længere. Men vi skal optage vinduesfiskeren i dag efter øh, en uge, som, øh, som lige blev forsvandt med øh, en tur til Basel, for mit vedkommende i hvert fald. Men øh, nu har vi til gengæld også meget at snakke om i dag. Det må man sige. Der er lidt på på programmet. Det er der. Vores partner her i uh, Vindusfiskerne, som gør, at vi kan lave det her program, øh, hele transfervinduet, det er Formatbiograf i Ballerup, og så er det Magdal Glas at bygge. Og tak til dem, fordi som sagt, hvis det ikke var for dem, så kunne vi ikke øh, sidde her øh, uge efter uge at lave det her program, hvor vi jo forholder os til de transferrygter, der er om, øh, omkring Brøndby. Og øh, som sagt, så er der meget, vi skal igennem i dag, så lad os bare kaste os ud i det. Øh, Kasper, måske skal vi tale først om det rygte, som øh, nok har fyldt mest hos øh, Brøndby-fans det sidste stykke tid. Det er på angriberposten. Øh, der er to navne, vi skal igennem her. Det er jo ikke nogen hemmelighed, vi leder efter en angriber. Øh, og der er to navne, som har været, øh, været med ind i billedet. Det ene, det er Niklas Hellenius fra Øh, Det er BT, der har meldt os interesseret i ham. Så lad os lige... Altså, kunne Niklas Hellenius være svaret på Brøndby's øh, målskolingskvaler? Ja, det, det kunne han sagtens. Æhm, jeg synes også, at han all over øh, har udviklet sig med årene til, en, til den type spiller, som, som godt kunne være løsning igen. Æh, nu han han også noget med økonomi, selvfølgelig. Æhm, men for en rimelig som penge så ja øh, han har taget nogle, nogle altså hvad skal vi sige, nogle skridt i sin udvikling gennem årene hvor han, han er gået fra at være den her hvad skal vi kalde det øh, solo fokus øh, til at have udviklet sin sit spil øh, sin relation til sin medspiller altså han er, han, han er blevet en anden type han i Silkeborg har en, en rolle hvor han også trækker øh, meget ned i mellemrummet øh, og der kan man sige Brøndby har jo, nu ved jeg ikke, hvor nummerisk, hvad er det, en fem angriber eller meget, som alle sammen gerne vil løbe dybt, og der uh, trækker Hellenius uh, i så fald, uh, vil trække den anden vej, for han er typen, der falder der ned i banen i stedet for, hvor han netop kan modtage bolden, og det er jo i høj grad det, Silkeborg og Helme, eller held, det er det jo ikke, uh, de er dygtige til, rettere sagt, uh, det er jo at finde ham, uh, hvor han så finder uh, nogle af de to uh, valgesætter eller Sebastian Jørgensen, uh, eller uh, selv bliver sat op til afslutning, og på, på, så på den konto, så synes jeg, at udmærkevalg er valg, og også, hvis man skal have noget om over, man siger, man, man siger altid det med, be, med beviskvalitet og så videre. Æ, han har leveret varen ø, i Superligaen igennem, nej, igennem ø, noget, der minder om 14 15000 -15 seniorminutter. Æ, så han har ligesom vist, at han, han, han kan gå her ø, og kender ligaen, kender holden. Han skal ikke køres ind ø, på den måde, som, som man kunne andre. Men... Øh... Hvordan vil du se ham passe ind på, på Brøm? det her brøndby den måde, vi spiller på øh, med den 4-4-2-diamant? Altså, man kan sige enten, øh, jeg tror, han kunne, han kunne sagtens øh, fungere både i øh, som, som den her øh, midterangriber, lad os sige det sådan, i en, en 4-3-3, hvor man havde to mere bevægelige typer øh, på siderne. Stadigvæk angriber dog, og øh, ikke det her... Øh, Famøse, hvor man kører med to vinger så man, så, så, man kører meget solo derinde, men, men altså, han kunne sagtens være en, en midterangriber. Man kunne og så kunne det bruge. være Hedlund og Kvistgården fx, yeah, for eksempel? Ja, altså du har, du har jo typerne, du har jo Hedlund og du har uh, uh, du, du har jo typerne i forvejen til, til den del af det, altså du har jo rigeligt uh, af dem, den slags, og også nogen, som man kan udvikle på. Uh, og samtidig kan han jo også gøre med til at gøre dem, gøre dem uh, bedre, Forstået på den måde, at øh, for et forsvar er det jo altid nemmere at kunne skulle forholde sig til en trussel. Øh, så hvis den trussel er, og, øh, og, at der kommer en bold i bagrummet, fint, så ved de jo, at de skal bakke tilbage. Øh, og og kan ikke, altså skal bare, sådan set bare gøre det for at kvæle det. Hvis man har en, der går den anden vej og går ned i banen, så får du den her, altså hvor, hvor den ene stopper, der måske trækkes banen den anden går frem. Og det er jo klart, at det, det er jo det, Brøndby bliver savnet. Det, det, altså, det er jo ikke nogen hemmelighed. Det er jo glas tydeligt. Ures uh, mål i efteråret maskerede jo lidt udfordringen, men man kan sige, og så so godt, fordi der lykkedes det jo stadigvæk, så det var fint. Men uden ham er det jo meget tydeligt, at, at Brøndby simpelthen mangler uh, den evne til at spille. Både strækbanen, men i så fald også gøre den mere opspillet mere kompakt. Øhm, men ja, du har jo også, altså vi har jo set Helenius øh, med stor succes i Superliga særligt i i OB og Silkeborg. Øh, nu hvor han jo blev topscorer sidste sæson og også startede rigtig godt i den her sæson. Men Kasper, du er jo også Aston Villa-fan. Og øh, han har jo også nogle mislykkede ophold øh, bag sig, øh, Helenius, i nogle større klubber. For eksempel i din klub, Aston Villa. Ja. Altså, jeg, jeg, helt generelt, jeg vil sige, da han var i klubben øh, i Villa dengang, der var det en, en, en kaotisk tid. Ejer øh, Ejerskifte, problemer, øh, skiftende managers, øh, dårligt sammensat trupper. Det var jo også et hold, der var ned og ned. Jeg tror, det var nogle år efter, tror jeg, at de, de var ned i det championship. Som at sige, så er der måske noget mentalt, han har ikke været klar til at vide. Altså, det er det jo svært at sige lige i, i den i Villa. Det, jeg synes til gengæld, at, at Helenius lidt uretfærdigt bliver dømt på, det er lidt tiden i AGF. Uh, han har, en tror jeg, en små halvandet år uh, i klubben, men hvis man ser igennem uh, Helenius' superliga-karriere, præsterer han et uh, udmærket scoring baseret i øvrigt på en expected goal, som matcher det, som man siger, Det ikke, fordi det er sådan et one-season-wonder, one som, som i, en enkelt, i en enkelt år sparker alt ind. Han præsterer faktisk i OB. Uh, hvad han sådan set bliver sat op til, Altså han er meget øh, lige til det meget den her 9-afslut type, what you see is what you get. Øh, stort set så, hvis man løber det bare meget hurtigt opridset igennem, jamen det, i OB, så er det lige over 9 expected goals i den første sæson, 10 mål. Lige knap 9 øh, expected goals i den anden sæson, 8 mål. Og lige over 6 i den sidste sæson, og 6 mål. Så man kan sige, bliver han sat op til chancerne, konverterer han dem også, som forventet. Øh, I AGF, der spiller han øh, på, på de her halvandet år, der spiller han noget, der minder om 1000 minutter. Øh, på to sæsoner, godt og vel. Øh, og hvis man skal sige noget, øh, uden at man skal tale om op til, til det helt store på den måde, altså, og, og ligesom, hvad skal vi sige, øh, stikke nogle blå i øjnene, øh, så er det, at, at i AGF, der var udfordringen jo den her gang med, med David Nielsen, der var det jo Patrick Mortensen, der sad tons tung på den ene plads, der var i den rolle, og så var det det, øh, som man kan sige, har han været god nok til at, at tilbyde et alternativ det var nok ikke. Og sat op imod Patrick Morgensen, der var prime på det tidspunkt, jamen heller ikke. Så lidt uretfærdigt, synes jeg, Helenius, han, øh, han bliver øh, for på poklen øh, for den her tid, ikke? for jeg synes, at han er en gennem solid Superliga-angriber, som leverer varen. Han, han, ja, altså han leverer målet, ganske enkelt. Og det er jo øh, bare et angribernavn, ud af at vi talte jo om Sebastian Andersen i sidste udsendelse, nu skal vi også tale om... Øh... Thomas Lene-Olsen. Ja, altså. Det var bold.dk, der, der bragte det rygte øh, i torsdags. Øh, så kan du sætte lidt ord på ham? Jeg synes, jeg synes den, er, den er sværere. Øh, igen, man kan sige. Både. Man kan sige lidt, okay, det en, en norsk udgave af, af Helenius ikke-spillestil, men i forhold til det her med at levere målene, øh, han har sådan set arbejdet sig op. Øh, øh, nede fra øh, norske række, var op, øh, leverede leveret egentlig et fint antal mål, har en sæson, hvor han leverer en, jeg tror det er 26 mål, øh, ryger til, jeg husker om det Qatar Katar eller Saudi-Arabien, det er en af de her pengeligaer, øh, leverer egentlig stadig god k mål, og nu er det så til Brøndby. Jeg, synes, igen, det er ikke fordi, det, ikke bliver, det kan blive en succes, men jeg synes, der er flere spørgsmålstegn, og jeg synes, der er flere spørgsmålstegn i forhold til, at han ikke har vist det i et andet på et andet niveau øh, end side i Superligaen. Altså, vi snakker trods alt Sebastian Andersen. Jamen, der havde han jo været i Tyskland, det været mål. Øh, han havde også gjort det i Sverige. Og øh, Helenius, ja, nu ved jeg godt, han har et øh, en mislykket ophold i, øh, i Villa. Men, men han var ok i, øh, jeg tror, det var Paderborn. Øh, han var jo også i anden bundesligaen. Øh, han har leveret varen i øh, OB. Han har leveret varen i Silkeborg. Så har han, man kan sige skal man lægge ham til til last for tiden i Silkeborg eller i ikke? nej det synes jeg ikke jeg synes Helenius er the safe bet i det her. Øh, der synes jeg at øh, vores ven Lene fra Norge øh, han er igen jeg siger ikke det ikke bliver en succes. Den er bare mere øh, altså den den det er mere en hvor man siger altså 50/50 -50, hvis man kan sige det sådan. Altså det er mere en en, en lotto uden at, at han er en dårlig fodboldspiller på den måde, men, men i forhold til at bevise sig i øh, i Danmark. Men er han samme type Øh, altså når vi taler Ej, om de jeg... tre her øh, er, er der sådan nogle fællestræk Hvor du kan se et eller andet Det er det, det vi vil have Han er mere en klinisk stri striker Hvis man skal sige det sådan øh, Hvor jeg synes Sebastian Andersson og Helenius øh, Er langt mere bidragende øh, Forholdet øhm, Nej Helenius er ikke noget øh, Han er ikke noget, nogen raket Han er ikke nogen øh, på den måde et. Øh, hvad skal vi sige kreativ seni, Det er jo ikke, fordi han lægger en masse assist, men han er med til at sætte sin, altså, hvad skal vi kalde det, uh, anden assist, hockey assist, eller sætte angrebene, udvikle dem, hvis man kan sige det sådan. Uh, og der synes jeg også, at Sebastian Andersen havde det samme kvalitet, altså i, især i kraft af sit hovedspil, uh, især ham. og uh, der synes, jeg, der synes jeg, de to minder mere om hinanden, hvis man skal sige det sådan, uh, en end, en, hvad hedder han, uh, Lene der. Ja, så, så du uh, du er mest uh, tændt på uh, Helenius eller Sebastian Andersen? Ja, øh, og især, altså, især jeg vil sige, hvis man skal gå med det se, jeg ved godt det altså det er ikke sexet, det er ikke, det er ikke den der sydamerikanske joker der kommer ind for højre af, men men Helenius har leveret varen. Altså, han han og han har gjort det over mange år. Øh, og og en angriber der leverer øh, de her mellem 8 og 14 mål, øh, det er udmærket, øh, fordi det er, jo, det var ikke ene mand, og det er jo ikke en ny Michael Ure. Vi skal ikke, vi, vi, skal ikke have den der, uh, nu er jeg ikke, det dig, der bragte det der, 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 der Ure, uh, det, det, op, øh, hvor man bliver for afhængig af en mand, men, men vi skal gerne fordele målet ud, og jeg synes, jeg synes det er fint. Uh, jeg synes, Helenius er fint. Uh, nej, det er, ikke, det, er, det, er, ikke det mest sexede navn, men det er kvalitet. Hvordan? Hvordan scorer Helenius sine uh, sin mål? Altså, er det, inde i boksen eller ja, altså det gennemgående træk for de her tre spillere i øvrigt alle tre, øh, henholdsvis øh, svensker, nordmænd og dansker. Det er jo at det boks øh, afslutter. Æh, det er et begrænset output af scoringer udenfor. Det er det. Æh, det er ikke det er ikke der vi skal have dem. Æh, så men Helenius han er jo Helenius, hvis vi nu tager på ham, han er jo en all-round scorer. Æh, han, er jo, han leverer det med, med højre, med venstre, med hovedet, han er god til at finde, øh, utrolig nok, altså selvom han er, han er jo en, en stor gut, han er næsten to meter høj, så det er det ikke fordi, han er så fysisk på den måde, at han, altså hvad skal vi han er ikke det her øh, damtrummel, hvis man kan sige det sådan, men kvæg sin højde, er han god til at finde øh, de, de ledige rum og netop, som vi siger, højden og så her kunne komme til afslutning på hovedet. Men han er også en fremragende tekniker. Øh, han er, vi så det seneste senest i Silkeborg for øh, var det, to år siden, øh, en afslutning, hvor han i øvrigt skal have ros for, fra han får afleveringen til han, øh, til, altså til han ligger i nettet, der har han to berøringer. Han lægger den for sig selv til rette øh, med den første berøring, og lader den løbe fremad, afslutter på anden berøring, det er altså en kvalitet, som, som vi også har savnet i Brøndby, hvor et gennemgående træk ved vores angriber jo det er, at de har for mange berøringer, for at de afslutter. Øh, og sådan set lukker chancen mindre. Vinduet bliver mindre og mindre for hver berøring, du tager. Øh, der er Helene øh, stærkt den konto. Øh, så jo, jeg synes, jeg synes han, er, han er en god allround round scorer øh, Ikke det store hvidesal til udlandet, det kan vi være helt sikker på. Øh, men ja, det der er måske nødvendigt lige nu for Brøndby. Og lad os så kigge lidt længere tilbage på banen, fordi der er jo også nogle rygter på vores øh, venstrebak-position, øh, hvor øh, Blas Riveras desværre er blevet skadet. Vi, vi afventer stadigvæk en, øh, en melding på, hvor længe han er, øh, er ude. Øh, men der er jo ingen tvivl om, at der har <coughs> været drevet rovdrift på, øh, på Blas, øh, siden øh, Kevin Mensah øh, blev skadet. Der har også været øh, drevet drift på Sebastian Sebulonsen i den anden side, nu kan man så sige, at vi har fået Daniel Vass ind, som du kan nok ikke finde en bedre vikar, hvis øh, Sebastian skal have en pause. Æ, men men, der, men der, det er lidt tyndere i venstre siden, hvor det jo lige nu er Kabis, er øh, der ser ud til at være første vikar, og, og Peter Bjørg kan dække den, hvis vi spiller 3-5-2, fordi jeg ved på Nils at han synes ikke, at er en bak i en, en firebakkede, men han kan godt dække Nej. den her vinkbakke. Og, og Kappis gjorde det jo rigtig fint øh, mod OB, men, men både han og Bjørn havde jo store problemer nede i Basel, så, så det er jo en, en udsat øh, position, og det er måske også derfor, der er nogle rygter. Risa Risadomisi. Øh, jeg så har hørt øh, BT's øh, podcast trans i går, og øh, først så bliver den meldt øh, i live, så bliver den meldt død, og så bliver den meldt i live igen. Øh, og det er jo en mand, vi har snakket om før her i Brøndby. Øh, han sidder stadigvæk nede i Lazio, og øh, har en kan behyre, men øh, ikke så mange spilminutter. Kan han være en løsning i Brøndby? Altså, hvis vi forholder os nu kun til spillet på banen, og øh, fraregner personlighed og opførsel, øh, så øh, synes jeg. Og det er jo. Altså, det er jo stikker jo lige ud i luften. Øh, det er jo øh, spilletid. Manden har spillet, øh, hvad der svarer til igennem sine fire kampe om året, siden. Øh, hvad nu skal jeg se, hvad det er noteret til siden maj 2018 har han spillet øh, lige, lige, omkring 2.000 minutter. Bare lige i forhold til det relief. Joe Bell, han har, skruet, han har, spillet næsten 500 minutter på 14 dage. Altså, det, det, det er en, en, rusten spiller. Det er jo ikke fordi, han ikke, øh, at, at, Risa ikke kan spille fodbold lige pludselig, af den grund. Men jeg synes godt det, er usikker hvad, hvad, man får. Æh, hvor, hvor, lang tid skal han bruge? Kan han affinde sig med en rolle øh, som, som, backup til Blas? Hvad man får med ham, det er, at man får fart, øh, man får udfordringer, han er jo teknisk dygtig. Øh, man får færre indlæg, man får lidt færre expected assist, altså han, han lægger lidt færre øh, af egentlig, hvad man skulle tro. Øhm, han er heller ikke nogen, øh, den store måltrosel, øh, det er ikke en voldsom mængde af, af mål, han har genereret i løbet af sin karriere. Men man får som sagt en, en ganske kompetent, øh, offensiv, hurtig bak. Øh, han har også, som jeg husker det i sin ungdomstid, var han vist kant, var han vist ving, vidt jeg husker og han har jo haft den her mere offensive rolle. Øhm, jeg synes det er et stort spørgsmålstegn det er hvad man får tilbage. Øh, også øh, også især hvis vi nu går ud til hvad skal vi sige spillet uden for banen, som jeg siger det sådan øh, det mentale. Jamen, øh, altså for mig at se er Blas stadigvæk den vigtigste spiller fordi han skal være tal øh, til næste år gerne. Øh, og øh, jamen hvilken løn kommer Risse hjem til? Han er, jeg siger, han er jo ikke gammel. Han er jo 94, så det er jo ikke, fordi vi står med en, det er jo ikke en gammel mand, man henter hjem. Men, men 28 uden, øh, uden kampform, altså. Han har jo ikke en track record i udlandet, som siger, at de udlandske klubber tænker, kigger på ham og siger, okay, han er 29, det kan godt være, men jamen, vi smider stadig en stor pose penge efter ham så henter Brøndby ham, at man igen ude i en, hvor man siger, så, så, lukker man den her plads, og så, så, binder man ham til pladsen, fordi så skal han Saxhusen også spille til den hyre, han i så fald ville komme hjem til. Øhm, jeg, jeg ved ikke, om tidspunktet er det rigtige. Øh, altså noget andet, det er så... Øh, hvad skal vi kalde det, de skamysler, der har været øh, i forbindelse med de sidste par år, hvor der har været noget til omkring Brøndby og noget andet generelt opførsel, som gør, at jeg, den, det, jeg, jeg er altså lidt lunken på den her. Det, det må nok indrømme. Så vil jeg høre dig, om du er mere op at koge på det næste navn, jeg smider i puljen, fordi det er ikke, øh, altså, vi, vi, sad, vi sad og snakkede lidt om det i går, Kasper, der, men hvor, hvor, hvor kommer det her rygte egentlig fra? Altså, øh, Christian Sørensen fra Viborg, kæmpe profil i sidste sæson, er fortsat i den her sæson, så en eller anden sted også. Øh, Lidt ligesom Helenius det her med at prøve at hente fra fra toppen i Superliga mm. øh, eller fra det fra det øverste mulige i, i Superliga mm. han har så haft en lidt anden, anden anderledes vej til det til topfodbold? Øh, det kan vi lige Helt komme anden. ind på ja det kan vi lige det kan vi lige tage øh, men er også øh, 30 år øh, Christian Sørensen i Viborg og øh, øh, farsam nævnte i transfervinduet, at øh, han godt kunne forestille sig at det var en han øh, var interesseret i så, så derfor taler vi om ham i dag, og han har i går siddet og skrevet nogle kryptiske emojis til Brøndby-fans, som har skrevet til ham på Instagram, og det kan godt være, at Christian Sørensen han bare troller for hårdt. Han er, og, vi, er, vi er de nye tyrkiske fodboldfans. Kom ja. til Brøndby. Og Christian Sørensen bare synes, det er mega grineren. Men øhm, nu taler vi lige om ham, fordi det giver mening. Er du? Kan du komme mere op og koge en øh, lønken vand ved den her? Ja. Øh, ja, der, jeg tænker, vi er med over i sådan en, en varm kop te en, en vinteraften her. Øhm, jeg synes, altså, han skal kunne affinde sig med, at spilletiden veksler. Og han skal kunne affinde sig med, og det, og det han også igen, det er jo ego. Jeg, jeg ved ikke, hvordan han er. Jeg kender ham jo ikke som person. Jeg ved ikke, hvad hans attitude er. Men man kunne også omvendt forestille sig, hvis, hvis vi nu starter, øh, sjovt nok med starten, men med, med hans vej øh, dertil, hvor han er nu. Jamen, han er jo, så vidt jeg husker, OB-produkt. Øh, og er den vej igennem øh, røget forbi Silkeborg han har været i Island og spille, han har været i Fredericia og så er han kom til Viborg i 2019 en øh, meget atypisk vej øh, og han har jo spillet øh, manden har spillet højre ving, venstre ving øh, central midtbanespiller offensiv midtbanespiller, han har der haft et par i som stopper øh, før han først i Viborg altså det vil sige at vi snakker 2019 ligesom bliver sat, du venstre bak og derfra har han, han spillet, jeg tror ikke altså, jeg kunne finde en kamp registreret Øh, hvor han har været andet en end i Viborg. Øhm, og, og, det er en, et, og det er en spiller, som det var, at det, det er sjovt at se, fordi hvis man kigger på hans tal, han er sådan meget average øh, igennem sin tid, men det er som om, at den her klods, der den bare bliver sat ind på den her brik eller hvad hedder på Lego-pladen her i Viborg som venstreback, så rammer det bare, øh, hvad skal vi sige, hans kompetencer. Øh, han, har, han har leveret, Øh, hvad skal vi kalde det, de her expected assist, altså de kvaliteten af ens afleveringer til, hvor, hvor målfarlige hvor mange chancer kan du generere agtigt. Øhm, der har han ligget på omkring 0,30, 42, 38, 39, fire sæsoner i streg for Viborg, og han har bare holdt det tal, og endda løftet det, jo mere han har udviklet sig, altså stepper i, Superliga, i første division var det fint, rigtig flot, i Superligaen, han holder det, og der er jo ikke nogen hemmelighed, det er jo en, en excellent sparketeknik, øh, der, der kommer ham til at øh, have det godt. Øh, og jeg synes, at, at det er en, en primo spiller i Superligaen, det er en fantastisk løsning. Man, hvis, man kunne, hvis man kan overbevise ham om at sige, prøv at du er 30, øh, jeg er noget om, synes jeg for en, jeg kender derovre i det jyske, at han vist er blevet far for, jeg ved ikke om første eller anden gang her for nylig. Er der måske noget om, hvis jeg prøver at høre, du får tre år i Brøndby her? du får en hyre, der, er, der, du får en ikke bedre i, øh, i, Superligaen. Du er i Danmark stadigvæk, du har din familie, du er tæt på alle de her ting, frem for øh, en, en uvis karriere, fordi det er jo heller ikke, det er jo ikke Bundesligaen, eller Serie A, eller, der Liga, der står på spring for ham. Det er jo måske, hvad, en hollandsk belgisk øh, sub eller andet, men vil han også, er han villig til at tage den chance til, pff, altså, der lokker Brøndby måske lidt mere, og, øh, Kvalitet, og økonomisk så... kan det også stadigvæk være bedre i uh, ja, ja, Brøndby ja, ja. end en hollandsk ja, ja. kundeklub for eksempel, Klart. altså man op, kan op. sige, øh, han, øh, han har jo aldrig tjent, altså vi, vi skal nok tale mere om det her med, giver casen mening for Brøndby, giver casen mening for Christian Sørensen, øh, men du listede jo selv lige hans klubber op før, Ja, Han ja, har ikke øvrigt. haft en stor kontrakt et sted. Nej, jeg tænker jo ikke, at det har jo ikke været, været øh, 100.000 om måneden, Fredericia ja, eller, øh, eller Silkeborg. Og, og, og no offense over for Viborg slet ikke det, fordi de, gør det, de har gjort det rigtig flot i Superligaen og kommet op og bygget et solidt fundament indtil videre. Det er jo heller ikke der, du hiver øh, de kæmpe store lønninger. Det kan vi jo se på budgetterne, når, når de bliver analyseret i, i tipsbladet blandt andet. Ikke? Så ja, altså, det vil give mening på mange måder, hvis det er, at Viborg er villig til at slippe ham for en som penge som ikke øh, er helt skør Fordi man skal også huske på For Brøndby, Brøndby det her det, er, øh, det genererer ikke indkomst Det genererer værdi på banen Det genererer kvalitet øh, Til træning og i truppen osv Men det er jo ikke, det er jo ikke et videresalg. Det er jo ikke det, er jo ikke der man skal hente ind igen så, så Brøndby skal heller ikke sparke øh, Bundet ud af skattekisten Op på CV's kontor for at, for at hente Christian Sørensen Men klart en som det er lige nu Had Rivera ikke været der, så havde Rissa været, måske været oplagt, hvis man ser bort fra det mentale og alt det uden for banen. Men som, som situationen er lige nu, så synes jeg, at det vil blive lidt, lidt, sprængfarligt, og jeg synes, at det vil... Øh, den, hvad skal vi kalde det, trupkonstruktionen, give mere mening med Christian Sørensen. Også fordi, hvis du kigger på alternativerne, Uh, nu så vi jo nogle af de unge spillere, der blev prøvet af i sommerpars uh, i, uh, i preseason-kampene, og de er ikke ved at være klar om et år eller to altså, der, der er måske noget potentiale, men det er jo langt, når jeg siger langt ud i fremtiden så er det fodbold som i måske tre år ud i fremtiden, før der er nogen af dem der er måske får alvor ved at banke på ikke? der er jo ikke nogen, nu må du rette mig, hvis, uh, hvis jeg tager fejl men der er jo ikke nogen, der sådan banker meget kraftigt på døren lige nu, lige her nu Nej, det synes jeg heller ikke, der er på den her, ikke ikke på den her venstre øh, bak, altså der er jo Matteo Grosso, øh, som lige rykker op som U19-spiller, øh, men igen, han kan spille to år mere på U19, reelt tre, øh, og lige nu spiller han så mest i, i midterforsvaret, kan jeg se, gør han i hvert fald her i, i, i sæsonpremieren, øh, og så er der en Lukas Larsen, som, som er anden års øh, U17-spiller, altså så det, der, der står ikke den der, som lige her og nu skal jeg ind og have minutter på venstre bak, så, så kunne det måske godt være en case, som kunne give mening, hvis man ligesom har givet Blas, øh, Blas håndslag på, at han skal sælges øh, til sommer, vil give mening for både ham og Brøndby i hvert fald, hvis han fortsætter med at spille øh, så godt, som han har gjort i den her sæson. Øh, og så kunne man ligesom øh, ja, det kan også være til vinter, I don't know, øh, hvis ja, der kommer et bud, ja. så kommer der jo et bud. Øh, men at øh, men man så får Christian Sørensen ind med den alder, han har, 30 år, at han kan se frem til, okay, spilletiden bliver lidt uh, sporadisk i den her sæson, men så, så skal du altså tage over for Blas, når han bliver solgt. Uh, og så har du en uh, en mand på en uh, 30-31-32 år, som ligesom kan sidde på den position, indtil Matteo, Lukas eller hvad de nu hedder nede fra Masterclass også er klar til at komme ind og, Jeg kan og kæmpe lidt på. om spilletiden. Ja og der er jo heller ikke noget til hinder for, at nu kan man sige, nu har han haft en, en, altså han er ikke blevet slidt med europæiske dobbeltkampe og en masse hårdt program hittil i sin karriere. Og der er heller ikke noget, der siger, at, at en Christian Sørensen for eksempel ikke ville kunne spille, til han var 34 og levere en, en ud, og han kan jo sagtens, hvad skal vi kalde det, tage, start starte på det her trin, tage to trin op, spille fast, og så lige så langsomt, hvad skal vi sige, fade ud igen. Der er jo ikke noget, der siger, at det er bare fra en ene dag til en anden færdigt, Han kan jo sangs, altså, hvad er der nu? sige. jeg, synes det, jeg synes, det er fornuftigt, og jeg synes, det er det, der giver mest mening, forudsat selvfølgelig, økonomien er, i det, så at vi bor ikke kræver... Ja, og det, det kan jo, det, det altså, når, når, vi sidder og taler om det på den her måde, så kan man jo godt sige, at det er en god løsning, både på den korte bane, men også på den lange bane. Hvis, men det kræver også, at Christian Sørensen kan se sig selv i det. Ja, ja, ja. Altså, det er jo hvis ikke han kan se det ind i at spille i Brøndby, øh, og, og, og det ligesom er ligesom af hans udlandsophold. Ja, Kasper æh, Fisker øh, skiftede der. Ja, ja altså, det er, jo, det er jo lidt sådan en, hvor man siger, Kasper Fisker var jo måske heller ikke der, hvor man siger, okay, han, røg, han var heller ikke god, god nok til udlandet, men han kom ind til Brøndby og leverede det, han sådan set skulle, at det så blev ødelagt af knæsker og det sådan noget andet. Men, ja. øh, men kan du se det give mening for, for Christian Sørensen, eller... Men, altså, det er jo altid svært at, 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 at motivforske øh, i, i andres hoveder, så at sige øh, men altså ja fordi du har selv ridset op med, med fiskarkasen øh, at man siger jo prøv at du er 30 år gammel øh, der står ikke noget altså medmindre han er villig til at lave en øh, Alexander Scholz øh, eller Kasper Junker og tage til Japan, så står der ikke noget der venter, så medmindre han søger eventyret så tror jeg at det er federe at spille i Brøndby på Brøndby Stadion frem for at spille øh, på Sulldevartegåen, øh, jeg ved ikke hvad der stadion hedder, men at sidde og spille for dem øh, i øh, og hvad skal vi sige i et andet land med små børn og en kone osv., så videre så tror jeg det det er det er bedre det andet. Ja og som sagt han har han øh, har en lidt øh, lidt på øh, på Instagram øh, og vi må se om øh, om det her bliver til noget men Kasper, hvis du var CBS private rådgiver og du skulle øh, nu har vi snakket om 4-5 spillere her så vil du sige til ham, at du skal købe Helenius og Christian Sørensen. Det kan jeg næsten lidt fornemme på. At de, at de, hvis vi tager de tre navne til på posten, og de to, øh, hvad hedder det, du har haft op, jamen angriber Weiss, øh, Sebastian Andersen, nu er det jo kun rygtebasis og alt det her, men i forhold til de skader med det knæ, og det som man hørte, og måske var det brusk, og så var det andet, hvis der er usikkerhed omkring det der med skader, glem det, det så skal det ikke være ham. Øh, var han skadesfri? Ham. Men, men, det andet, det er for usikkert. Øh, jeg synes, øh, vores, øh, vores nordmand fra øh, hvad det, Katar, tror jeg det var, hans billede, øh, synes jeg er for usikkert. Øh, igen, det, kan, det er sange gå alligevel, men jeg synes, lige her, her, nu, løsningen her nu, der synes jeg, det er for usikkert. Så ja, Helenius øh, og Risa, øh, domestisk og Christian Sørensen, casen, der synes jeg, i det samlede billede, øh, Christian Sørensen er, øh, den kan måske også vise sig en billigste løsning. Og den bedste. Og vi må håbe, at, han ikke, at det ikke bliver en Asbjørn sendelse Jeg tror, at der er mange grønne ah, fans, der kan huske sidst, vi hentede en øh, bank jeg, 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 var så glad, at han blev hentet. Og så tænker ja. man, nå. Ja, og det er det. Der er ingen garantier. Vi har hentet før i Superligaen, hvor det har været godt, og vi har hentet før i Superligaen, hvor det har været skidt. Øh, men nu er det lige kommet frem, at Bold.dk i dag har skrevet, at, øh, at øh, Brøndby også havde bud på Albert Grønbæk fra AGF. Øh, der har tidligere været snak om om Nikolaj i Silkeborg, men jeg synes det er fedt vi er der Altså på de der ja. jeg, synes, jeg, synes, jeg har altid været kæmpe fan af Albert Grønbæk Jeg synes, jeg synes det, det er vildt At han endte på bænken i AGF Jeg synes han var for god til at sidde på bænken Jeg ved godt de lavede et systemskifte som gjorde at det blev lidt vanskeligt for ham Men Altså, men jeg synes det er fedt vi er der På de der øh, topspillere i Superliga Jeg synes det er fedt at vi byder på AGF spillere Ja ja Altså går den til <laughs> det gjorde den så ikke, men øh, det er også når vi taler den pris for Albert Grønberg, så, så, så der skal vi der skal vi ikke være med. Der skal vi ikke være med. Kasper, det var du øh, det var vist hvad vi skulle øh, nå igennem i dag. Var det ikke det? Det tænker jeg. Nu har vi haft øh, nærmest fem spillere igennem øh, programmet i dag. Ja. Vi må se, om det, øh, om det fortsætter med. Og, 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 ligesom, og, det ender, og det ender med, at 0 af dem kommer til at med. Ja, Sikkert. Men vi sad jo også og brugte lang tid på at snakke om Sebastian Andersen, som jo så ikke skete. Så, så det er jo, Sådan er det jo i Trendsvinduet. Ja, sådan er det Tænk Ting kan gå stærkt, øh, både den ene og den anden vej. Men øh, nu har vi i hvert fald prøvet at analysere lidt på, hvordan de kunne passe ind i øh, Brøndby IF Så tak for analyserne. Velkommen. Tak til vores partner her i Windowsviskeren, som er magdelt glas og byg og format biograf. Vi er tilbage igen i næste uge med mere vinduesviskeren, eller hvis der sker noget breaking news, så skal vi også nok uh, være der. Så uh, vi ses og høres i næste uge. mig til jeg kan kigge på.